Sara Abdul Hadi på 20 år er statsløs palæstinenser og har ifølge FN-konventioner ret til dansk statsborgerskab, men det har de danske myndigheder nægtet hende, da hun søgte om statsborgerskabet for 1,5 år siden. Så jeg føler mig krænket og snydt. Jeg har ikke kunne stemme, som alle mine andre veninder. Jeg har ikke kunne rejse. Statsborgerforeningen slæber nu Birthe Rønn Hornbech og den nye tiltrådte integrationsminister Søren Pind i retten. Stævningen er her til formiddag blevet indleveret til Københavns Byret med krav om erstatning, både for de udgifter, som de statsløse har haft, og for krænkelse af deres person. Vi har rejst krav om erstatning. Klart, at der er den økonomiske del, som er symbolisk i sidste ende for den enkelte krænkede borger, og som er slags plaster på sår. Men der er selvfølgelig den juridiske del, som vi gerne vil have belyst en gang for alle, og grundigt for netop alle skyld. Men det er jo klart, at vi har rejst erstatningskrav nu i domstolen, fordi at fristen, som vi har givet Integrationsministeriet og tidligere minister Birthe Rønn Hornbech, den blev overskredet her den 17. marts i forhold til, at vi kunne lave et forlig og en aftale om at få en afslutning på den her sag. Det vil altså sige, at Birthe Rønn Hornbech selv skal punge ud, hvis der bliver et erstatningskrav, men Søren Pind kan trække regningen på Integrationsministeriets konto. Gruppeformanden fra De Radikale Venstre, Margrethe Vestager, forstår Statsborgerforeningens frustration. Jeg synes, det er rimeligt at få spørgsmålet testet. Fordi konventionen blev jo lavet netop i lyset af, hvor stort et problem det er at være statsløs. Det er ikke at have hjemme et sted. Det er ikke at have nogen stat, der garanterer ens rettigheder. Og derfor er det et stort tab for et menneske at blive snydt for det at få et statsborgerskab. Og derfor synes jeg, det er godt at få det testet, og så må vi se, hvad der kommer ud af det. For Sara Abdul Hadi er det ikke blot en erstatningssag, der drejer sig om penge. Penge betyder slet ikke noget for mig. Det, der betyder noget for mig, det er mine rettigheder. Det er mine rettigheder, der er blevet trådt på. Og det har den tidligere integrationsminister været med til at gøre. Og det, jeg bare kræver fra hende, det er en ordentlig undskyldning.